Kører kæden deroppe på skinnerne. Ja. Jeg skal jo passe på, der er huller. Op til at stige, det er godt nok rustet. Jeg har ikke noget lommelygte med. Jeg ved ikke, om der er noget, om der er mørkt nogle steder. Bare lige pas på, at vi ikke... Lige tager den ned der. Vi kan da gå derover. Hvis vi tør. Det er så længe, man kigger på. Hvad? Det er så længe, man kigger på, man går over. Jeg er sindssygt, man. Der er så også lidt hul. Okay, der er langt ned her. Hvor? Der er kraftigt med langt ned. Ja. Jeg ved ikke, hvor det er. Det kan vi gå ned og se. Trappe der. Lidt hul. Det er ikke fandme, man kommer op til det.
som der overhovedet er noget. Der er bare lidt hul i væggen her. Det er muren. Jeg tror ikke, man kan komme højere. Shit. Ja, det skal man ikke. Fanden er vi højere op? Men hvor? Der er også nede under. Og kælder op. Ja, eller det ved jeg ikke, om jeg har fandme med kælder. Der er jo med punkt her. Hvad er det? Der er larm. Og jeg har været et eller andet gang. Jeg prøver ikke at gå igennem. Yeah.